Jeg tror, at visuelt hænger mere sammen med musikken og altså, udtrykket musikken, end jeg lige sådan måske gerne vil indrømme, men jeg synes alligevel er godt, at man kan se på mig, at jeg går meget op i det visuelle. Så ja, det hænger meget sammen. Og også når jeg har haft artister, jeg har været stor, stor fan af, så er det sjældent, at der ikke også er et eller andet udtryk i deres visuelle identitet, som følger med. Og det er, ja, det er sådan, det hele hænger sammen. Også baggrund, hvor de kommer fra og sådan noget. Jeg er meget sådan stor fan af at tjekke alle interviews, hvis jeg bliver fan af nogen og skal vide alt om dem. Fordi musik for mig er ikke bare, hvad jeg hører af toner og tekst og melodier. Det er også rigtig meget at gøre med, ja, hvad det betyder, at hvis man siger et eller andet, jeg kan så ikke bare høre en sang, og så finde ud af, at de er nazister eller et eller andet, og sådan har bare haft det helt vildt fedt over det. Så jeg går meget op i det hele, og det hænger sammen. Så for eksempel så er jeg mega stor fan af Marilyn Manson, som altid er, hver gang jeg bliver spurgt om det her spørgsmål, så han var den første, der dukker op. Det er bare ikke noget, jeg kan sådan komme videre fra, selvom jeg vil gerne prøve at være lidt mere voksen og være vokset fra det, men det sker bare ikke. Det er altid det første, der dukker op i mit hoved, når jeg bliver spurgt om, hvad der sådan inspirerer mig visuelt mest. Det er ikke sådan, at jeg sidder og hver gang, før jeg skal spille en koncert, at jeg så sidder og kigger på billeder af Marilyn Manson og tænker sådan skal jeg se ud i aften. Det er mere bare, at når jeg bliver stillet et spørgsmål, så er det her, der popper op i mit hoved. Og det er nok fordi, at det fra allerede fra teenageårene, da det var, at jeg blev introduceret til Marilyn Manson, så har han bare haft allerstørst indflydelse på, hvordan jeg begyndte at klæde mig, og hvad for noget musik, jeg begyndte at lytte til, og ja, bare sådan mine, også faktisk mine værdier. Det er bare det hele. Jeg er sådan helt super teenage freak fan af ham. Og så har jeg fundet en, det var også det første, jeg tænkte på, da jeg skulle finde en inspirationsvideo af måske, og det måtte være jo performance og alt muligt. Så jeg har valgt en video, hvor han spiller han spiller live til MTV Music Awards i 97. Og nu skal jeg lige se. Her. Yes. Han, der er ikke rigtig sådan, det der sådan underlig stemning. Det var dengang MTV var selvfølgelig rigtig, rigtig fedt. Rigtig fedt. Der kunne man sådan få lov til at vælge en eller anden sej artist, og så overraskede de bare. Det var ikke sådan, at det er jo ikke fordi Ariana Grande nu er sådan specielt provokerende. Hun er skide dygtig, men hun er ikke sådan specielt provokerende eller gør noget overraskende. Og det vildeste, der kan ske nu, det er, at hvad hedder den, Nicki Minaj siger, what's good, Miley, og så skal vi snakke om det i 100 år. Og her der har vi så Marilyn Manson, der stiller sig op og bare sviner publikummet til og snakker om, at de alle sammen prøver at se pæne ud for at komme i himlen, men de alle sammen kan bare mødes i helvede, og så kan de sidde der og have det fedt med at have gjort så meget ud af at se pæne og fine ud, og det hele skal være så poleret og overfladisk. Og så skriger han ligesom rimelig meget, og så render han bare rundt i nærmest en G-streng resten af showet. Det er bare sådan virkelig overdrevet. Og det var bare det var sådan ret meget symboliseret, hvor fedt MTV var engang. Og det er jeg bare mistet. Og der skal også på en eller anden måde meget til at provokere i dag, og så på samme tid slet ikke. Men det er som om, man ikke rigtig får muligheden længere. Altså alt er bare så kontrolleret. Så. Ja, så det har gjort et kæmpestort indtryk på mig. Alt, hvad Marilyn Manson har gjort for popkulturen. Fordi i mine øjne er han meget poppet og mainstream. Ellers så ville han ikke få lov til at spille til MTV og alle de steder, han nu har gjort. Hvem ellers? Jamen, så har jeg så... Nu har jeg snakket rigtig meget om Marilyn Manson, fordi han fylder meget. Men udover det, så har vi også nogen som The Cure, som også var noget af det første, jeg husker, der ligesom var det, der startede min musiksmag og hvordan den er nu. Og det var igen også noget, enten har det været VH1, eller så har det været MTV med Lullaby, altså The Cure, deres musikvideo, den er bare så, ja, den gør virkelig et stort indtryk. Han ligger sådan i sengen og har det der goth-udtryk, og det var også den første gang, jeg tror, at man, altså nogen har set goth, det må have været for The Cure. De har ligesom været patient zero i musikbranchen for goth og bad cave og alt det, der startede og fået det til at blive sådan en mainstream kultur. Og den her video, den har hele det der gothic vibe, hvor at det hele er meget dystert og melankolsk og ulækkert og spindelvæv og alt hvad goth nu har. Og det har jo støbt mig også rigtig, rigtig meget til det menneske, jeg er i dag.
Så har vi selvfølgelig min... Det er nok mit yndlingsband overalt, og det er Depeche Mode. Det kan jeg ikke komme op. Selvom jeg elsker Marilyn Manson rigtig meget, så musikalsk er Depeche Mode bare meget federe. Jeg har valgt en sang, der hedder Strange Love. Egentlig ikke, fordi det visuelle er sådan helt sindssygt her, men de har bare så meget en stil. Altså, selvom de igen er sådan et band, der går helt vildt bredt over, at selv folk, der virer sig selv til undergrunden, de kan bare ikke komme udenom, at Depeche Mode er bare kongerne. Så, hvad hedder det, så har de stadig de her videoer, hvor de har det her kolde udtryk med modeller og læderjakker og sort tøj, og det er bare meget, meget sådan cool og klassisk og rene linjer. Og det tror jeg også bare går rigtig bredt, også op til mainstream og sådan noget. Så det taler sådan lidt til begge publikum. Og jeg har altid elsket alt, hvad der er på midten. Hvis man kan sådan lige ligge der på undergrundskanten, og så stadig også være mainstream og stadig være undergrund. Og jeg synes, det er det sværeste, der overhovedet findes. Altså, det er sindssygt svært at få det til at balancere, fordi ja, hvis man er for mainstream til undergrunden, så har de svært ved at støtte dig. Og hvis du er for undergrund til mainstream, så kan mainstream heller ikke støtte dig. Og det kender jeg personligt selv rigtig godt. Så det er en svær balance, og jeg har mega respekt for dem, der kan få det til at fungere. Så har jeg også en video fra Madonna, Human Nature. Nu er jeg egentlig ikke særlig stor Madonna-fan, men jeg kan jo ikke komme udenom, at hun er en legende, og at hun har lavet nogle sindssygt fede ting. Og Human Nature har virkelig inspireret meget af min stil, hvor hun har sådan en latexdragt på og cornrows i sort og sort læber. Og det er bare sådan, det er så Matrix. Det er virkelig, virkelig sejt. Og hun gjorde det jo så ikke nu, men dengang det var inden første gang, hvor TLC også kom ud. Ja, bare generelt den fede Matrix 90'er stil, som jeg jo tydeligvis også selv rigtig godt kan lide. Så har jeg også en Michael Jackson video. Scream. Det skulle vist være den dyreste video, der nogensinde var lavet, lige da den kom ud. Selvfølgelig er der så nu lavet dyre videoer, men dengang den kom ud, så var det den dyreste. Og det er sikkert Hype Williams eller sådan noget. Nå, det kan jeg ikke lige se. Men i hvert fald, den her video er også sindssygt sej. De er på sådan et rumskib, og han synger en duet med sin søster, og der er bare et eller andet helt vildt sejt over det her søskende par, som bare er totalt powercouple. Som jeg altid har lidt misundet. Det der med ligesom også at have en tvilling, eller en eller anden, man ligesom bare har, som er nærmest identisk til sig selv, og som man kan skabe helt vildt seje ting med, fordi de bare, man har samme smag som dem og sådan noget. Men jeg tror, man kan virkelig kreere noget vildt, og det synes jeg også, de har gjort her i Scream, hvor de har det samme tøj på, og det er bare en sej sang, og det er en sej video. Jeg er helt vild med den, og den er også meget inspireret af. Ja, så har jeg også... Så kom der så lidt mere sådan nyere tid. Nu har jeg taget alt det, som jeg kan huske fra da jeg var gammel. Nej, fra da jeg var yngre. Som var sådan det, der gjorde indtryk på mig, som jeg lige kan huske, som popper op som altid det første, jeg tænker på, når jeg husker min første inspirationsting. Så er der også de nyere ting, som er ligesom definerer mere, hvad det er, jeg prøver at være nu. Og det miljø, jeg tror, jeg kommer fra. Jeg ved ikke, hvordan man skal sige det sådan. Det, som mit første musik ligesom udsprang fra, og hvor jeg var i den periode, det var sådan noget som Grimes, der lige var kommet ud, og Riff Raff var også lige ved at blive rigtig stor, og Mickey Blanco var også lige kommet ud. De andre havde det også rimelig fedt. Så der var sådan helt miljø med alt det her med, at man kunne skyde sådan ud. Hvor jeg lidt synes også, at det var ligesom den her Marilyn Manson-ting, der kom sådan tilbage, bare på en anden måde. Der er nogen, der bare freakede helt ud og fik lov til at være sig selv, og der var nogen, der gav dem medietid. Det synes jeg var helt sygt. Og lad mig starte med Grimes og Genesis, hvor der også er en masse karakterer, som jeg fulgte på Instagram og på blogs og alt muligt i forvejen. De mennesker, der var med i den video, var sådan nogle folk, jeg fulgte i forvejen. Og da den video så ligesom kom ud, så synes jeg, at det var på en eller anden måde en ære. Altså en video, der bare var et... samlet op på alt, hvad der skete i øjeblikket. Og så det ville være den sang og den video, jeg ville synes præsenterede allermest den periode, der var, for da min musik kom ud. Hovedrollen i den her video er så sådan en pige, der hedder Brooke Candy, som har sådan noget helt sygt
fremtidstøj på og braids i pink og hvide kontaktlinser. Før den her video kom ud, havde jeg også været fan af Brooke Candy i lang tid, for før hun selv lavede musik. Hun havde sådan en blog, som hed Bloody Guts Tumblr eller sådan noget. Og ja, der havde jeg bare fulgt med i rigtig lang tid, og mig og Sahara, min veninde, havde en blog, der hed Slumblog, og vi ville rigtig gerne lave fester her i København. Alt det der, vi havde set, grimes og internetstilen der var blevet mega stor. Sådan lidt lige før C-punk og alt det der. Ja, jeg ved ikke. Ja, der har ikke været noget navn til den her stil. Det var ikke fordi, der var sådan blevet sat et label på det nogensinde, så jeg aner ikke, hvad jeg skal kalde det. Det var bare sådan en blanding af alt muligt. Og ja, så den der blog Bloody Guts havde introduceret os til alle de her mennesker, Grimes og alle dem, der er med i den video, og folk, der er begyndt at lave andre ting, Mickey Blanco og sådan noget der, og Riff Raff også på bloggen. Alle de der mærkelige folk, som er mega seje. Og så ville vi rigtig gerne booke hende. Vi vidste, hun rappede. Hun havde lavet sådan nogle photobooth-videoer, hvor hun bare havde lagt op, at hun ligesom rappede. Og så tænkte vi, at vi ville gerne booke hende, uden hun overhovedet lavede noget. Og så spurgte vi hende og havde sådan en mail-dialog i 4 måneder, og så kom den her Genesis-video ud, hvor hun så var hovedrollen, som er op på de der 43, næsten 44 millioner views. Ikke? Og det blowede bare helt op, men vi havde allerede lavet dealen med hende, så det var bare sådan, yes. Og så kom hun så til Danmark, og så var det bare sådan, det var en hel kultur, der ligesom bare kom til Danmark. Det var bare super fedt. Og det var så ligesom det, jeg føler, jeg kom fra, før at jeg begyndte at lave Mendoza. Det var det, jeg var inspireret af. Hvad ellers? Ja, så Mickey Blanco og den her video Wavy er også bare fucking fed. Altså virkelig viser den der kultur, hvor han skifter fra at være den mandlige rapper, der løb ind i sådan en truck, og så skifter han over helt senere i videoen til at være drag queen, som han jo nu er. Eller ikke drag, jeg ved ikke, hvad jeg vil kalde det. Han er i hvert fald, jeg tror ikke, han vil have noget label på det, men han skifter i hvert fald over til at være kvinde. Og det gør han jo for det meste, når han optræder, så er han en kvinde. Og hele det her miljø, som også kom frem, det her internetmiljø, det var også meget sådan lige pludselig folk, der kunne vise deres individualitet, og man fjernede sådan skinningen mellem kvinde og dreng og mand. Og det tror jeg også var det, som mig og Sahara havde meget gang i, hvor at Sahara var jo karseklippet og gik i sådan ret maskulin tøj for det meste, og jeg altså havde sådan hoops og var meget feminin, men vi var meget sådan modsætninger, og at vi bare sådan ikke rigtig tænkt over det der med køn. Og alle de der videoer, vi postede, og alle de der billeder, vi postede, var meget, det var hele tiden om ikke at skrive for meget. Vi har ikke lyst til sådan at forklare for meget om, hvad det var, vi lavede, men bare sådan poste kvinder i mandetøj og mænd i kvindetøj, og bare prøve at viske hele det der kønsideal ud også. Alt det her musik, synes jeg, repræsenterer også det, alt den visuelle stil, og blandet sammen med R&B og hiphop og sådan noget vaporwave og C-punk, og det er bare alt muligt. Cyberpunk, cybergoth, blandet i et. Og det er også sådan, musikken jo er. Det er en blanding af alt muligt. Der er også det her Valley Girl sang, der hedder 4G, hvor sangen er virkelig dårlig. Det er slet ikke noget, jeg er inspireret af. Men videoen, den er mega fire. Der er bare gang i den her video, og det er sådan noget clip art og internet og alt muligt, logoer ud over det hele, og photobooth, alt det der, som jeg bare, altså som bare repræsenterer, hvordan verden er lige nu, ikke? Altså jeg er faktisk meget sådan impulsiv, når jeg skal tage beslutninger om det visuelle. Jeg har prøvet sådan noget med at sidde og lave PowerPoint-præsentationer og lange PDF-filer, jeg sender til mit team omkring, hvordan jeg vil have, at sådan her skal min EP være, eller sådan her skal min single være. Og så har jeg siddet og lavet klip- og klisterarbejde og Photoshop-arbejde derudaf, og brugt sygt lang tid på det. Og så ender det på med, at når vi så når til der, hvor det hele skal ske, så har jeg jo ændret mening, fordi jeg er ikke det samme person, som lavede det for 3 uger siden. Selv hvis det bare er 3 uger, så er jeg allerede videre. Jeg har brug for sådan at leve endnu ud og mærke lige præcis, hvad jeg er inspireret af i dag. Jeg kan sådan mærke det indvendigt. I dag har jeg et andet look, end hvordan jeg så ud i går, og i morgen har jeg et andet look, end hvordan jeg så ud i dag. Det er sådan fuldstændig forskelligt for mig, hvordan jeg ser ud.
Fordi jeg har så mange inspirationskilder fra, at da jeg var yngre, at det var Marilyn Manson, eller det var Depeche Mode, til at det nu kan være seriøst nogen som Ariana Grande, eller et eller andet åndssvagt popmusik, som jeg forstår, men jeg ikke sådan på en eller anden måde identificerer mig med. Så det er fordi, jeg har så mange, jeg har virkelig, virkelig bred smag, og kan lide hiphop og R&B, og techno og house. Jeg er meget, meget house-inspireret i min musik. Så det er, sådan, det er virkelig svært at finde sådan én ting, jeg skal være inspireret af, når jeg skal til at lave et albumcover eller en flyer eller whatever jeg nu laver. Og jeg laver jo alt selv. Altså, jeg laver alt mit artwork selv og idéer og alting. Så jeg sidder over med det og får lov til at have så meget kontrol, hvilket så måske også en gang imellem gør, at jeg ikke har brug for at formidle så meget videre. Fordi jeg sidder bare der og finder på det, som det kommer, og så finder jeg ud af, at det der, det fungerer ikke. Det der, det er pissegrimt. Alt, hvad jeg havde troet var fedt, var ikke særlig fedt, da jeg så det. Også det tror jeg også, der er mange grafikere, der kender, at der sidder en eller anden person og giver en opgave, og så tror de, det er vildt fedt op i deres hoved, og når de så ser det i virkeligheden, så er det slet ikke særlig fedt. Og så kan det jo være ligegyldigt, hvad man havde forestillet sig. Det er noget, man skal sådan lidt se for sig. Så inspirationer, de kommer bare fra dag til dag. Men der er jo sådan nogle ting, der bare ligger dybt, som Matrix og alt det der også er inde igen, sådan noget, der er tilbage. Jeg tror bare, når man er barn af 90'erne, så er man bare nostalgisk, og så er det nemt at gå tilbage. Også hvis man er 80'erne. Altså, jeg er også virkelig 80'er inspireret, fordi min far, han har opdraget mig kun med 80'er musik, og jeg elsker sådan nogle rigtig cheesy 80'er hits, så det har jeg også været meget inspireret af, men det er jo også igen, hvad der er tilbage nu. Det hele kommer igen, fordi at folk godt kan lide at se det, de har været vant til.